partikelaccelerator i Berkeley, som pludselig er helt ude af kontrol, og jeres mission er at få den lukket helt ned. Fedest! Jeg håber, en af os ved, hvordan man lige gør. Okay, vi er nødt til at handle hurtigt. Forskerne, der styrer anlægget, undskyld mig en gang, har allerede evakueret kontrolcentret, og hvis vi ikke får lukket det ned i tide, så skaber det et enormt sort hul, som vil suge hele vores planet væk. I dag? Nej, det går ikke. I dag er det Shelley Evans fødselsdag, og hendes mor laver de bedste cupcakes. Jeg siger bare, at den kvinde ikke holder sig tilbage med glasuren. Bare rolig, Leo. Du får dine cupcakes. Adam, Bree og Chase er blevet trænet helt rigtigt til at lukke den her accelerator ned. Det ved jeg nu ikke, stor del. Jeg tror altså, de får brug for en superhelt. Ja, og derfor får du lov til at være superhelt hernede i laboratoriet med mig. Han sagde superheld, og så sagde du superheld. Den samme ting 2 gange gør det sjovt. Den samme ting 2 gange gør det. Stop så. Ingen panik. Det er sikkert bare kabel-tv-fyren. Helt ærligt, store del. Jeg er lige kommet fra 7 år ude i fremtiden. Din tidsmaskine virkede rent faktisk. Det er mig. Leo. Kabel-tv-fyren hedder det samme som dig. Men hvis du virkelig er mig, så kender du det håndtryk, jeg har fundet på, hvis jeg nogensinde skulle blive spion. Anmoder om godkendelse 00 Leo. Det er virkelig mig! Verdens første bioniske supermennesker. De er stærkere end os. Hurtigere. Klogere. Den næste generation af den menneskelige race. Bor i min kælder? Så du er fremtidsversionen af ham. Ved I, hvad det betyder? Jeg har opfundet tidsmaskinen. Jeg har opfundet tidsmaskinen. Gør mig en tjeneste, når du ser mig om 7 år, som min mor, og fortæl mig, hvor sej jeg er. Giv mig selv en hånd, sådan der. Det tror jeg næppe, du glemmer. Hey, han sagde lige det samme som mig. Teknisk set var det mig, der sagde det samme. Okay, det her må du altså holde op med. Stop! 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 Hvor er det godt at se jer igen. Det er også godt at se dig. Ældre, dog alligevel ligesom Leo. Så... Hvordan føles det at rejse i tiden? Steg din kropsmasse pludselig eksponentielt, da du accelererede mod lysets hastighed? Jeg trykkede på en knap, følte en masse vind, der var et stort lysglimt, men ja, masse og hastighedsaløj. Så hvis du kommer fra fremtiden, hvilken farve øjne har jeg så? Ignorer ham. Kom her, fremtidsleve. Vi hopper frem til 2025 for at se, hvad folk har på. Jeg vil starte nu og være trendsetter. Desværre, men det tog store del flere år at lave nok Xano-brændstof, så jeg kunne rejse hertil og så tilbage. Fint nok. Men hvis jeg ender med at gå i morjeans og med store elastikker, rejser du tilbage i den tingest og fikser det. Acceleratormissionen, I skal gøre klar. Gå ned i lagerrummet og tag grejet. Hyggeligt at møde dig, Ja, fremtidsleve. tillykke med at være voksen fra dit akavede stadie. Hey, hvorfor tog du egentlig ikke fremtids-Adam, Bree og Chase med dig? Mit gæt er, at du hoppede i tidsmaskinen og rejste uden dem. Det kunne lide mit fremtids-jeg. Faktisk er det derfor, jeg er kommet. Adam, Bree og Chase kommer ikke til at opleve fremtiden. Hvad? Åh nej! Jeg glemte at pakke min dessert. Hvad mener du med, at Adam, Bree og Chase ikke kommer til at opleve fremtiden? Du sendte mig tilbage med en video, der kan forklare det hele.
Hvad er det? Det er en holofon. Har jeg opfundet holofonen? Nej, men du stod i kø 6 dage for at få en. Goddag, fortids Donald. Er det mig? Vær sød og fortæl mig, holofoner lægger 50 kilo på. Selvom den gør hvad som i de sidste 100 kilo. De næste 7 år er ret hårde for dig, stor D. Eller burde jeg sige større D? Større. Det var... Hvis du ser det her, så har vi lært at rejse i tiden. Interdimensionalt, giv mig 5. Jeg har lige givet 5 til mit fremtidsjeg. Hvad? Se lige på mig. Giv mig den ene glæde. Jeg har sendt Leo tilbage i tiden for at stoppe dig fra at sende Adam, Bree og Chase ud på acceleratormissionen. Hvad? Hvorfor? Jeg er sikker på, at du nu spørger, hvad? Hvorfor? Jeg kender mig selv så godt. Ja. Som forsker er jeg imod, at man ændrer fortiden, men jeg er nødt til at gøre en undtagelse her. Adam, Bree og Chase vender ikke tilbage fra missionen. Send et robotkøretøj i stedet. Det er den eneste chance, vi har for at redde dem. Jo, og forresten, hver gang du siger, hey, det kræver vist en småkage, så tænk på den her. Hvordan kunne jeg sende dem ud på en mission, de ikke vender hjem fra? Og hvordan kunne du lade dit hår falde af med alle de mange håndkøbsprodukter, der findes? Hvis Adam, Bree og Chase hører noget som helst om det her, ryster det deres selvtillid til fremtidige missioner eller deres tillid til mig. Lov mig, I ikke siger noget om det til dem. Det lover jeg. Mit fremtidsjeg taler på vores begges vegne. Vi har ikke meget tid. Acceleratorsituationen bliver værre hvert minut. Jeg må ned og bygge det køretøj. Så er vi klar her, Davenport. Vi melder tilbage, når vi ankommer til Delta-basen. Niks. Jeg mener, missionen er aflyst. Men vi skulle jo skynde os. Så jeg virkelig skynde? Jeg tror, jeg sagde tilskynde, som om jeg ville tilskynde jer til ikke at tage på den mission. Hvorfor ikke? Fordi jeg i stedet sender et robotkøretøj, jeg kan slukke acceleratoren med herfra. Så snart jeg har bygget det. Et robotkøretøj? Du kan lige så godt sende en håndstøvsuger på et skateboard. Pytrik kan godt klare det. Jeg sagde nej, og jeg mener det. Min beslutning er endelig. Hvis I nu bare gør jer klar til at gå i skole. Tak. Dit fremtidsjeg vil også takke dig, stor D. Eller burde vi sige skaldet D? Så ved du alt, hvad der kommer til at ske? Ikke alting. Små ting kan ændre sig uden at have indflydelse på de store. For eksempel... Sidste gang var det dig. Du lugtede af kiwi i en uge. Chanel! Det er smerteligt at se på. Du har ingen anelse om, hvad der sker nu, vel? Hvad mener du? Bare vent til klokken 8.27. Hvad sker der kl. 8.27? Hej, Leo. Hej, Chanel! Så, hvem er din ven? Det er Leo. Meo. Min fætter. Meo! Han hedder egentlig Meo, Paul. Meo og Leo. Det lyder slet ikke opdigtet. Nå, men altså, Leo, skal vi tage i biografen i aften? Selvfølgelig. Og du vidste det. Klokken 8.27. Ja, jeps. Klart. Totalt. Ops til tops. Så ses vi der klokken 7. Og det kommer til at gå rigtig godt i aften. Tjek lige. Det er jer to om cirka 7 år. Ret sejt, ikke? Er det et lyserødt slips? Jeg fik det af Chanel, og vi elsker det. Hey, Stor D. Jeg fik 12 i min historieprøve. Aha. Snød du ved at få svarene fra dit fremtidsjeg? Så hvordan går det med den robot? Den er næsten færdig. Ved du hvad? Er du sikker på, at Adam, Bree og Chase ikke klarer den? Ja, jeg er sikker. Jeg kan vise dig det.
Vi downloader sikkerhedskamerafilen fra kontrolrummet. Men de stoppede den jo. De fuldførte deres mission. Jamen, du kom tilbage uden grund. Det kræver vist en småkage. Du har ikke set slutningen. Ja! Drop den småkage. Jeg skal have den her missionsklar. Aha. Så den er stadig ikke missionsklar. Hvorfor lader du os ikke bare tage afsted? Nej, det er ikke nødvendigt. Jeg skal bare lige købe et par ting fra NASA. De holder udsalg. Der er rabat på 1 million. Jeg venter et par timer. Leo, du har ansvaret. Helt sikkert, Store D. Fremtidsleo. Helt ærligt. Han mener, at den mission er for svær for os. Det er ikke, fordi han mener, den er Leo, for du lovede det. Så har Davenport bare mistet tilliden til os? Eller også har han mistet tilliden til jer to.